bolden, de kan finde på her hjemmeholdet. Masser aktivitet inde i feltet, den bliver slået ind. Og der er scoret allerede der. Miranda, han bringer Brasilien foran 1-0 efter blot under 1,5 minut spil. Det er altså et... han får godt nok også meget plads. Meget en fod med den. Vi ser her et godt indlæg fra Neymar, og så er det altså det er Carlos Bacca. Så sætter den her drømmedebut altså fra Tite på landstandmængden. Vi ser den her allerede sidste efterår med kvalifikationen i Sydamerika. Lad os lige se her James Rodriguez ud på kanten, og så kommer indlægget til Carlos Bacca, men Marquinhos han får alt andet end pæn. Men Neymar har så ikke lyst til det mere. Lad os se her Marcelo. Argentina på straffespark, og lad os se her Neymar fører bolden frem. Det er tæt på. Casemiro var lige for prikket bolden tilbage. Marcelo her. Marcelo til Jesus, og så er det Neymar. Det er Neymar med afslutningen, men Ospina. Det er så Peter Cech, der er kommet og slået og taget første chancen. Vi ser Neymar med en ganske fin afslutning egentlig med. Ramirez med bolden ind her. Ui, og så er der scoret. Er det Carlos Bacca, eller også er det Carlos Sanchez? Sanchez mener i hvert fald, det er ham, der har scoret, men og så er der folkefest på udebaneafsnittet. Vi ser her Ramirez, der slår den ind. Er det et selvmål? Der er kun Miranda, der scorer den rigtigt, vi ser her. Det er Marquinhos, der lige får den forlængede mål, og den kan Alisson altså ikke. Daniel Alves på bolden her. En dyb bold til Jesus. Den får han taget godt med brystet. Så er det Neymar, der afslutter. Ui! Fremragende redning af Ospina. Lang bold frem til Carlos Bacca her. Carlos Bacca trækker ind i banen. Miranda kommer godt på tværs, og så... det er... Lad os se her. Moriel. Det ligner jo går i Willian her. Paulinho går dybt. Og så er det Renato Augusto, som bliver... Neymar kort. Daniel Alves til Miranda. Ja. Faktisk en ganske fræk variant. Og så Coutinho fører bolden frem. Stikning til Jesus. Og så er det ud til Neymar. Og Neymar, han gør det til 2-1 for Brasilien, og så eksploderer det altså her i Amazonas. Scorer for anden kamp i streg, Neymar. Kampen var egentlig gået lidt. Altså, det er ganske imponerende snit. Vi ser den her. Det er netop indskiftet Coutinho, der lige er kommet ind. Han vipper altså bolden ud til Neymar, som fra en fremragende sat ind med venstrebenet her. Helt ude langs den ene op. Det kan vende. Det er ikke et dårligt hold, de står for. Ja, det er altså fremragende lavet af Coutinho, det her. Coutinho, han går selv, og så... Coutinho, den spiller på tværs af. Vi ser fremragende pres af Coutinho i første omgang.